Hej, og tak for at du besøger vores side. Jeg vil kort vise dig, hvordan du lettest muligt monterer din wallsticker på din væg. Vi sender vores wallstickers i plastikrør for bedst mulig beskyttelse af produktet. Brug den medfølgende skrabekort og sørg for, at wallstickeren er skrabt perfekt fast på den klare monteringsfolie inden monteringen. Wallstickeren løstes herefter fra bagpappet. Her er det vigtigt at få alle bogstaver og detaljer med. Nu er vi klar til at sætte wallstickeren op på væggen. Her kan det være en fordel at være to, hvis wallstickeren er en af vores større modeller. Monter wallstickeren løst og betragt den på afstand. Ret den til ved øjemålen eller ved brug af vatterpas. Selve folien skal fæstnes fuldstændig til væggen, og monteringstapen aftages forsigtigt, uden at tage folien med. Brug hele tiden dine fingre til at fastgøre folien, hvis den ikke sidder 100% fast på væggen. Alt efter hvilken væg du monterer på, vil det variere i tid, så vip med tålmodighed under monteringen. Her fæstnes den på en glasvægsvæg. Så let er det at montere en wallsticker. Lige nu har jeg monteret det på glasvæv, men du kan også montere det på savsmandstapet og pudset vægge. Så jeg håber, det er noget, du kan bruge på siden.